velkommen. Det er i dag fredag den 24. april 2015, og vi er på besøg hos Marie Nyhus i Målet her på Køgevej. Tak fordi vi måtte komme, Marie. Ja, velkommen. Du og Arne, I flyttede her til Målet i 1966, men det vender vi tilbage til. Allerførst så skal vi høre, hvor og hvornår er du født? Jeg er født den 20. september 1934 i et lille sted, der hedder Tvis. Det kender folk jo nok i dag, der er et håndboldhold, der hedder Tvis Holstebro. Dengang var der jo ikke ret mange, der vidste, hvor det var henne. Og der er jeg født, som sagt. Og vi havde sådan en lille landejendom på, ja, det var vel 30 tønder land, eller deromkring. Og det var jo, der var jo jorden jo ikke altid hjemme. Det blæste jo meget, det var jo ude på heden. Ja. Men der boede jeg sammen med mine forældre til 1940, og så flyttede vi til Holstebro, og jeg var meget utilfreds med det, jeg skulle til Holstebro, for ellers skulle jeg være begyndt i skolen 1. april, og derinde, der skulle man jo vente til efter sommerferien, det var jo ikke så godt. Det var inde i byen. Ja. Men der kom vi jo ind, og det gik. Vi boede lige skråt over for min mormor og morfar, så det var jo, og jeg havde jo været ene barn, til jeg var 5 år, godt 5 år, ja. Og fik jeg min lille søster, og jeg var jo godt forkælet, og der var, men jeg havde det jo godt, ja. Og det har jeg jo haft. Og min far, min mor blev træt af at være så meget alene, for min far, han handlede. Han var blandt andet på eksportstallene i Holstebro, der formidlede han salg af kreaturer til eksport og hvad der nu ellers var. Ja. Og så handlede han også med heste, og så flyttede vi til Holstebro, og så, ja, så købte han et par ejendomme ude på, så han kunne have noget, nogen stående og nogen dyr ved. Og så havde vi, ja, så boede vi inde i byen her, ja, ja, i en lille gade. Og så gik jeg jo selvfølgelig i skole derinde. Min far var født, ja, 1. april 1900. Ja. Og han var født i, også ude på heden op i noget, der hed Bording, mellem Herning og Silkeborg. Og min mor, hun var født i 1910, ude i noget, der hedder Borgbjerg, også ude på landet, der, ja, ude på, på det vestlige, ja, Jylland. Og så, så havde jeg en søster, som jo som sagt blev født i 1939, men desværre døde i 1979, så det var, hun blev ikke så gammel. Hun blev ikke så gammel. Nej. Men du gik i skole i Holstebro, sagde, ja, du? Ja, ja. Og der gik jeg både i grundskolen og mellem- og realskolen, ja, der, så, i Holstebro. Ja. Ja. Og, ja, og hvad så? Ja, så da du var færdig med skolen, så kom, ja, du i lære. Ja, så kom jeg først i lære på et sagførerkontor. Ja. Og der var min far jo død i mellemtiden. Han døde allerede i 1950. Nå. Det var tidligt. Ja, det var meget tidligt. Ja. Han var fyldt 50 år om lørdag, og så døde han natten mellem mandag og tirsdag. Ja. Af en hjerneblødning. Så, ja. Det var sådan, ja, det var jo et, det var hårdt. Ja, det var. Og det var jo, ja, ja. Det var noget, ja. Men altså, og så havde min far jo haft brug for advokat og sådan noget ind imellem, og der var sådan, og der kom jeg op på det der sagførerkontor. Ja. Men så spurgte de, så dengang gik elever på sagførerkontor, det gik jo op på dommerkontoret med dokumenter og sådan noget, og det gjorde jeg jo også, og så spurgte de op på dommerkontoret, om jeg ikke havde lyst til at komme i lære der, for det kunne jeg nok, ja, godt bruges til. Ja. Så, og så sagde en af advokaterne dernede, det synes han, at jeg skulle, fordi, ja,
der viste sig så senere, der kom lidt rod i regnskaberne der for det der kontor. Der var jo nogle klientkonti og sådan noget. Men det, så kom jeg op på dommerkontoret, og det var jo et skønt sted. Ja. Jeg havde jo en chef, som den dommer, sådan nogle dommer findes der vist ikke ret mange af mere. Nej. Det er jo, det har du fortalt om. Ja. Han kunne det hele. Så, og der blev du så udlært også på dommerkontoret? Ja, det gjorde jeg. I Holstebro? Det var jo dengang, man var elev om dagen, og så gik man jo på handelsskolen om aftenen. Så det var jo ikke så meget. Hvis man ikke havde fået posten sendt, så var man jo tilbage efter skolen. Men sådan var det. Ja, så... Og der blev du så efter at du var udlært, blev du så på dommerkontoret? Ja. Ja. Altså, men så... Jeg ved ikke, det var jo ikke, der var jo ikke elevplads dengang på dommerkontoret. Nej, det var sådan, jeg ved ikke, det var der jo ikke. Det var lidt mere løst dengang. Ja, det var det. Men så i 1953, har du fortalt mig, der tog du orlov. Ja, min mor havde en onkel, som var emigreret til USA i 1908 eller 9 eller sådan noget. Ja. Og han var første gang hjemme i 1948, tror jeg ham. Og der var han blevet gift endelig langt om længe og sådan noget. Ja. Så den onkel der. Og de var hjemme, og da så min far var død og sådan noget, så synes min tante derovre, at om jeg ikke ville over og være der om sommeren, når de havde høst og noget. Så kunne de godt bruge, om jeg ikke havde lyst til det. Ja. Så det kunne jeg jo godt tænke mig. Og så fik jeg billet til Svenske Amerikalinjen og sejlede med et skib, der hed Stockholm. Og der sejlede vi over Atlanten, og det tager jo en uge. Ja. Det var jo meget spændende. Det var jo... Det var anderledes tider. Det var anderledes tider, ja. Ja. Og der har jeg sådan set en sjov historie, fordi dengang var der jo mange unge landmænd, der skulle over på det her American Foundation, det er udvekslingsstudenter. Ja. Og der var jo der var mange med, og vi var mange unge mennesker der ombord. Det har været en god uge. Det var en god uge, det kan jeg godt love dig for. Og der har, men altså, det kommer vi tilbage til. Der rejste jeg jo sammen med, og det, ja, det ved jeg ikke, om vi skal have jo, med det nu. Kan vi godt tage nu, jo. Ja. Der rejste vi sammen med, der var en hel masse unge mennesker, og deriblandt, der var ham, Henrik Hansen, der har Dalshøjgård nu, hans far var med. Så dem, altså vi var jo sådan en stor flok af en hel masse forskellige. Så der lærte jeg jo ham og alle de her, vi var mange, der holdt sammen der. Ja. Så var jeg jo ude hos min onkel og tante der, og så, om jeg mener, de havde 3 måneders ophold på sådan en farm, hvor de var et eller andet sted. Ja. Men så skulle de jo gerne have det forlænget, og så kom der pludselig to mand høj en dag derude på farmen. Det var jo langt ude på landet nede i Californien, ikke? Ja. Og der kom de så, for de havde jo min adresse og sådan noget, så det var jo... Og så sponsede min onkel dem lige 3 måneder mere, så kunne de jo køre videre på sådan et... Okay. Jeg ved ikke, hvad det var for noget, men altså, det gjorde han. Det er jo meget sjovt, det der. Ja, ja, det er så lige pludselig lige, og så bor her Henrik flyttet her til Torsdag. Ja, pludselig en dag, der står der en mand ude på døren her, ikke? Og ja, for han vidste godt, altså, han havde snakket med ham og sådan noget. Og så kom pludselig en dag, så siger han, ja, nu er min søn jo blevet nabo til dig, siger han. Så det er jo meget sjovt. Ja, så det. Men vi skal tilbage til Holstebro. Ja, fordi Arne kommer jo også ind i billedet, men ja, inden han kommer ind i billedet, så flytter Arnes moster jo. Ja, hun bor. Når hun bor i Holstebro, op på første sal i det hus, vi har. Ikke? Der var jo... Ja, de var jo ikke så store dengang. Nej. Der var jo, ja, der bor hun. Ja. Og der havde Arne et job. Han kørte rundt til glarmester og solgte sådan noget kunst. Det var fordi, han trængte til at få noget nyt. Og når han kom til Holstebro, så var han selvfølgelig hos sin moster.
Så der har jeg jo set ham, men altså, jeg, ja, det var jo bare sådan en. Ja, der kommer boet. Ja. Og så i 1955, der flytter du til København. Ja, januar 55. Ja. Altså, man kan jo ikke få et andet job i Holstebro, når man er på et dommerkontor. Det er jo ikke, der er jo ikke andre. Nej. Men så kommer jeg, så skaffede min chef mig et job i Vejdirektoratet, og så kom jeg jo herover. Så det var jo spændende. Så det, du sagde, at han har nærmest været din skytshelgen hele din ungdom i hvert fald. Ja, det har han. Ja. Han Og så er der noget med, at der er fødselsdag. Ja, så den Arnes moster der fra Holstebro, hun fylder, ja, det må være 60 eller sådan et eller andet. Og så skal hun over hos sin bror i Hvidovre og fejre den. Og der havde mine svigerforældre jo været til fødselsdag, og jeg blev også inviteret med ud hos den der bror af hende, sikkert. Og jeg er ude, og så min svigerfar, som jo viser sig, at jeg holdt meget af, han havde, Arne var fraskilt dengang, og sådan noget, og så havde han gået hjem til så kom Arne hjem hos sine forældre, og så siger han, Arne, du skal altså komme over hos Christian, din fætter Christian mandag aften, for der er der restegilde derovre, og der kommer der en, du skal møde. Nå, siger Arne, det er han sgu nok selv. Men sådan gik det. Sådan gik det. Ja. Og altså, det var svigerfar, der var Kirsten gift i krig. Ja, det var det. Det har det været. Altså, han har været. Og vi blev gift den 29. marts 1956 i Karup Kirke, og det var 25 graders varme. Nå. Det var, ja, i det marts var måned. Ja. Ja, i marts. Jamen, ja. Det var også derude på heden. Der var min mor flyttet derud. Ja. Dengang. Så hopper vi lige lidt ned, fordi at du, når nu vi taler familie, du har fire fastre. Ugifte fastre. Du kommer med fra nogle stærke kvinder, siger du. Ja, det gør jeg. Ja. De der fastre, jeg har én faste. Jeg havde én faste, der var gift. Men de fire andre, de var frøkner. Og der var jo en sygeplejerske imellem, og der var en, som havde en trikotageforretning. Og der var to, der havde et hjemmebageri, og det drev de jo. Altså, og vi var ni søskende, og der var som sagt de her fem piger og fire drenge. Ikke? Ja. Og min far var den ældste, og faren, moren døde allerede i 1930. Så der har jo været, de har jo ikke været så store, så de piger, de har jo skiftet sted at være hjemme på gården, altså, for der skulle jo være nogen, ikke? Og men de her fastre, de blev jo bestemte damer, det må man jo sige. Jeg har jo sådan en sjov historie om en af mine fastre, hun fyldte 70, må det nok have været. Så sendte jeg en bog til hende om Eva Hemmer Hansen, blåstrømper og rødstrømper. Og der gik en uge, så fik jeg den tilbage, så skrev hun, den har du nok mere brug for end mig. Sådan gør man det. Ja. Og så, de andre, der var de der to, der havde bageriet. Ja. Og dør hende, der bager. Og min faste, hun var jo ikke interesseret i at få en anden en til at stå derude i det bageri, for det var jo ikke. Og så, hvad skulle hun så? Hun var jo 60 år. Ja. Ja, så beslutter hun sig for, at hun havde jo forretningslokale, så det kunne hun jo godt bruge til noget. Og så finder hun ud af, at hun skal være fodplejer. Det tager jo et halvt år, eller deromkring. Ja. Og der skulle hun køre fra Herning til Skive hver dag. Og det er jo blevet vinter. Og så leger man så der et værelse i Skive, så man ikke skal køre frem og tilbage. Sådan gør man det. Ja. Fordi man skal ikke ud og arbejde for fremmede, for det har man aldrig gjort. Nej, det er ikke i mange år i hvert fald. Nej, så det er sådan noget, som og vi, alle vi børn, vi var 14 børnebørn der i den der. Og vi blev
tudet ørerne fulde af for de faster. Vi skulle sørge for at komme på højskole, og vi skulle sørge for at få en ordentlig uddannelse. De helmede ikke. Nej. Men de var stærke. Ja, men det har måske været kærligt ment noget af det. Ja, noget af det har du nok med det andet. Så det. Ja. Maja, vi skal tilbage til dig og Arne. I kommer til at bo på Brostykkevej. Ja, i Hvidovre. Og der har har du fortalt, at I har grøntforretning, og så handler I med kartofler. Ja. Ja. Og så blev det jo for småt. Ja. Derinde, fordi det var jo ikke en vild grund, hvor der var sådan nogle garager, hvor man havde lageret i og sådan noget. Og det var jo dengang, der var 50 kilo sække, det skulle... Ja, det var hårdt, det derinde. Så. Og så skulle vi finde på noget andet, og så var Ishøj jo ved at begynde at udstykke. Og hernede for enden af Ishøjbygade, der lavede man jo nogle gode grunde. Ja. Blandt andet dernede, hvor Næbelund bor. Ja. Jeg ved ikke, de bor der vel ikke mere, men... Hvad? Jeg bruger ikke. Nej, du bruger ikke. Nå. Ja, ja. Og der havde Ernest udsigt, at det kunne være dejligt at få sådan en grund dernede, og så bygge et helt nyt lager og sådan noget. Ja. Nå, men jeg var ikke sådan særlig luren med det. Så min svigerfar og mig, vi var ude og hente en halv gris en gang ude i Torslund. Og så kører ham og mig, vi kørte meget sådan, når vi skulle noget. Og så kører vi forbi, og der havde vi set på målet her, ikke? Ja. Og Arne synes, jamen der var for meget, der skulle laves, og der var for meget, og det var ikke noget. Og så kørte vi forbi, og vi kører ned ad Ishøj Bygade. Og så fortæller jeg jo farfar, at det var derinde og alt det der, ikke? Og så kører vi ned og så på grunden nede dernede for Bruings. Og så siger han, da vi sad og snakkede, da vi kørte hjem, så siger han, ved du hvad, det er altså ikke godt for børn at skal bo i et industrikvarter. Det synes jeg altså ikke, I skal. Og så gik han jo hjem til Arne og sagde, ved du hvad, det andet det ligger altså meget bedre. Det, ja. Så vi fik jo lov til at overbevise ham om. Og jeg kan tydeligt huske, da vi var oppe på Liberts Hotel og skrev slutsedlen under, da vi kørte derfra, så sagde Arne, ja, nu fik far der jo jeres vilje. Ja. Men han blev glad for det. Ja, det er, ja, ja. Kan jeg da huske, at han har sagt op til flere gange. Ja, så det er rigtigt. Ja. Maja, du formår jo noget helt specielt, for du har fortalt mig, at du får tre børn på 15 måneder. Ja, det er meget. Ja. Og der er ingen tvillinger. Og der er ingen tvillinger? Nej, det er der ikke. Ej, der sker det, at stadigvæk min skytsel, min gamle dommer fra Holstebro, Arne var jo skilt, og hans kone var i midlertid rejst til Sydamerika. Og Henning, som han sådan hed, han var anbragt hos sin mormor og morfar ude på Amager, og det var ikke særlig godt, og han ville jo også gerne her. Men dengang, der var det jo meget svært for en mand at få forældremyndigheden over et barn. Ja. Det var næsten umuligt. Og Arne havde prøvet nogle advokater, men det var jo ikke prestige at gøre sådan noget. Nej. Og så var det dommer Richter, han var blevet pensioneret, og han var flyttet her til København. Og så kommer han forbi og skulle høre, hvordan vi havde det og sådan noget. Og så begyndte Arne at fortælle om vi havde nogle problemer eller sådan et eller andet, ikke? Og så begyndte han jo at tage sig af det. Og han gik ind til Justitsministeriet og satte sig på bænken derinde, og så lykkedes det på en eller anden led. Ja. Først fik vi Lars, og året efter... I fik Lars i 59? Ja, i 59. Ja. Og så må det have været i 60, derefter sommerferien, så kom Henning hjem. Og så blev Lone født i december. Ja. Så det var tre børn på 15 måneder. Ja. Så. Det var Men det var godt. Det var en ordentlig mundfuld. Det var en ordentlig mundfuld, det er helt sikkert. Og de første år, der var du hjemme og passe børnene. Ja, sammen med forretningen. Ja, jeg gik op i forretningen selvfølgelig også. Ja. Ikke? Men,
Ellers så havde vi en ung pige derhjemme også. Der. Ja. Og da du kommer til Ishøj, så er det så også noget med telefonpasning og noget regnskab. Ja, men altså, men jeg havde det godt, da jeg kom her til Ishøj. Ja. Men da I havde fået de tre små børn, så får Arne en blodprop. Ja, en hjerneblødning. Hjerneblødning. Det går han i juli. Juli måned, altså Lone var et halvt år. Og det var ikke nemt. Nej. Han lå på hospitalet, og så kom han hjem, og så måtte han jo ingenting og sådan noget. Det var meget hårdt. Ja, det må det have været. Og Lone måtte over til min mor, og min mor var flyttet til derovre i Jylland. Og, og det var den eneste måde, hun var derovre, og Henning han skulle jo sørge for, at Lars kom i børnehave, og så det var en barsk omgang. Ja, det må det have været. Ja, det var det. Men, og Arne var i på Fyn til noget? Ja, det var i juli måned, og så fik han i oktober, sidste oktober sådan noget, der fik han en hjernepusning, det fik man sådan, men så skulle han jo på rekreation, og så kom han til noget, der hedder Søndersø over på Fyn. Der er sådan et slot, der hedder Dalum Slot. Ja. Og der var han så over, og så var der en, der spurgte, om jeg ikke ville med og besøge ham. Det var der før jul, først en gang i december i hvert fald, ikke? Og da han havde jo fået det meget bedre, fordi der var jo fred og ro og alt det der, så han. Og da jeg kommer ind, han havde lejet et værelse på kroen dernede, for at jeg kunne være der. Ja. Og da jeg så, hvor godt han havde det, så sagde jeg, klops, så kunne jeg. Så var jeg færdig. Det var ikke. Og så gik han ind og sagde, nu bliver jeg nødt til at tage hjem, for nu kollapser min kone. Ja. Det kunne han ikke. Så det er også at komme hjem. Ja. Ja. Du har fortalt, at den første tid efter, I har købt målet, så blev du i Hvidovre med børnene? Nej, det var lige så snart vi havde fået det her, så kom vi herud, og Lars begyndte i skole med det samme. Det er godt. Efter, efter vi flyttede herud, ikke? Ja. Og så var jeg jo også her, for så lejede vi huset ud, og så havde vi stadigvæk lager derinde, mens vi fik bygget. Den første lade, ikke? Så var jeg her, og det var jeg meget glad for. Altså, jeg ved ikke, jeg har jo aldrig været bymenneske, så derfor er det nok det, der har passet mig. Det, jeg kan huske, at jeg gik ned af Frejsvej, og det gør jeg jo stadigvæk. Jeg går en tur ned af Frejsvej, ikke? Og der kender jeg nu. Kender vi jo. Vi er jo trods alt nogle af de gamle herude nu, ned af Frejsvej. Ja, det er rigtigt. Ja. Så I blev taget godt imod? Ja, det gjorde vi i hvert fald. Ja. Så. Og du sagde, at Lars startede i skolen, eller på Ishøj skole? Ja, det gjorde han. Så og året efter, der begyndte Lone jo i skolen der. Ja. Og hun kom. Ja, men det er jo. Der er jo nogle af dem, Torben Dahl og Lars, de startede jo, at Lars startede i skolen sammen med Torben Dahl og Carsten Normann Jensen. Og Torben og Lars, de holder sammen. Det er rigtigt, ja. De slår der, og hygger sig sammen. Ja, det gør de. Ja, det gør de. Altså, det, og det, heldigvis. Ja, det er rigtigt. Ja. Så. Og så begynder Lone jo i skolen, og så. Der kommer hun jo til at gå i klasse med Karin Adriansen og Winnie Pavelschuk og Lone Marker og Annette Nordahl. Ja. Og selvfølgelig der er jo mange. Og Jens Stam blandt andet. Og Jens Stam også, ja. Det er jo. Ja. Så. Er jo ikke alle, der ved, hvem er, men det er nogen. Nogen, der ved, ja. Ja. Så. Men det var også, du har sagt, det var et godt tidspunkt, fordi at området bliver jo bygget ud. Ja, Vestervang. Vestervang bliver bygget, så der er mange børn. Der er mange børn. Ja. Der er altid leben. Ja. Det må man sige. Ja.
Har du fortalt, at I sælger forretningen? Ja, grønforretningen. Ja, vi har kun kartofler, da vi flytter herud. Ja. Det gjorde vi. Og vi kom i grunden herud. Arne, han kørte noget kommissionskørsel over fra Ishøj Møllegård blandt andet, og fra Hansen, Albert Hansen på Ishøj Møllegård, hans bror boede ude på, derfor inden af Pile Møllevej, eller sådan et sted der. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad det var, de hed. Men der, og så kom vi temmelig meget over på Ishøj Møllegård. Ja. Og så blev vi inviteret derud sammen med Peter Eriksen. Ja, han var sognerådsformand. Ja. Og Niels Erik Rasmussens far og mor, og det var jo sådan rigtig... Ja, det er de gamle. Ja, de gamle. Det er ude fra Nordmarksgården, ikke? Ja, det var det. Og der hørte vi jo meget. Peter Eriksen var jo god til at fortælle om alle de fortræffeligheder, man prøvede at gøre i Ishøj Kommune. Altså med det her med, at de skulle med i Avedøre kloakværk, og de ville prøve at udstykke, så folk kunne få nogle rimelige grunde, og det tiltalte os faktisk temmelig meget, og sådan noget. Og der var det jo så, vi begyndte med det her, med grunden der, og alt det der. Ja. Så det er faktisk Peter Eriksens skyld, at vi fandt ud af, at vi kunne godt bo i Ishøj. Ja, det er rigtigt. Selv det var jo også på en eller anden måde, at var det jo et fremsynet sogneråd, fordi de købte jo gårdene op, ikke? Det var nemlig, ja. Men det gik jo først galt dengang, at de lavede Ishøjplanen. Ja. Det og Peter Eriksen havde jo fortalt, hvordan det skulle udbygges i etapper. Ja. Men det skete jo ikke. Der kom jo nogen, der gerne ville have det færdigt. Ja. Så. Du har også involveret dig i skolen med skole-hjem-samarbejdet. Ja. Men det gjorde man jo den. Altså, det faldt jo ganske naturligt, hvis der var et eller andet, som man ikke synes om, så gik man jo. Ja. Så gik man jo ned, og så startede det jo. Så startede det. Ja. Ja, sådan er det jo. Så du har også været med i spejderne. Ja. Altså, det sker jo det, at Gert Adriansen og... Jeg kan ikke rigtig huske, hvem det var mere, men det var ham op fra Tostrup. Peter. Ja. Han hed Peter. Peter, ja. Rudbæk. Rudbæk, Peter Rudbæk, slagter. Ham havde... Ja, det var i hvert fald Gert, der havde fået fat på ham eller sådan noget, og så begyndte det, og så kom Lübeckers. Ja. Så var, de var også med til at starte det op, Lübeckers, der boede nede på Baldersvej. Ja. Og ja, hvem var der mere? Men så startede jo med Torshøj Troppen. Ja. Og så bagefter, så var det jo, at vi skulle også have noget for blommeiserne. Og der kom, hvem var det mere, var det ikke Grete Rudbæk, jeg tror også, det var hende, der var med i det der, da vi startede det der. Ja. Og der startede vi jo med spejdermøde ude på Strandgården, hed det ikke det? Jo, det er Strandgården, ja. Ja, derude midt i Ishøjplanen, ikke? Mm, ja. Eller jo, det, der den ligger derude, ja, det er der blev Ishøjplanen, ja. Ja. Og der havde vi jo vores første, mener jeg, spejdermøde og sådan noget. Og så kom Elin jo også med i det der blommer. Ja, Elin, Og så skulle de jo også lave nogle ulveunger. Og der begyndte Mogens Jensen og Bente. Ja. Det var faktisk dem, der... Jeg mener, det var dem, der fik gang i det der. Ja. Og det er jo... Det, ja, det der var jo... Der skulle, det er jo utroligt, hvad man... når jeg tænker på, hvad der er af pædagoger til alting. Elin og mig kunne godt tage på en weekendtur med 25, 30, 4 på en weekendtur. Det
Det hele betød ja. Det kunne vi jo sagtens. For Ilde mig havde jo det gode princip. Jeg er morgenmand, og hun er aftenmenneske. Så jeg gik tidlig i seng, og hun tog aftenvagten. Ja. Og så kunne jeg stå. Så det, jamen, det er jo samarbejde, så er det jo rigtig godt. Det gik jo så, godt. Ja, så. Og der har jeg kan huske, vi var en gang på i Dyrehaven. Og så manglede vi et barn, der var det her spejder Niels og hans kone, de var også med. Og så manglede vi et barn, og så hoppede Niels af toget for at finde det her barn. Men han var jo altså med toget. Men det var jo før, hvad hedder det, mobiltelefoner. Ja. Så det var, ja. Men vi har da haft mange sjov. Du har også fortalt mig, at I har været i København med nogle blåmejser, hvor der ikke var. Ja, altså det var da den sidste sporvogn. Og jeg synes, ja, det skulle vi ind og opleve. Jeg tror nok, det var linje 5, var det ikke? Ja, det ved du ikke, vel? Nej, det nej, men altså, der havde jeg jo nogle børn med hernede fra, ikke? Og der var en, der aldrig havde været i København. Og de gik derovre i anden klasse, tror jeg. Ja, så det var det var i hvert fald noget, der var værd at gøre dengang. Ja, så det. Maj, i 1962, så spørger Frankrig Dans, om ikke, I ved... Ikke 72. Undskyld, 72. Ja. Undskyld, 72, ja. Ja. Om I vil være med i Lions. Ja, Alain vil være med. Ja, det er rigtigt. Ja. Og der var jo mange med dengang. Det, altså... Jeg er meget ked af, at det ikke er stadigvæk... en god måde at være sammen på. For det har altid været sundt at arbejde sammen, og vi har i hvert fald haft det sjovt sammen. Ja. Men vi har også, altså det har jo ikke været bare sådan lige, nej, der skulle bestilles noget i mange retninger. Men derfor kan man jo godt have det sjovt. Ja. Det er... Det har vi jo, men det er ikke, tiden er ikke til sådan noget mere. Jeg ved ikke hvorfor, men folk har så travlt, og de har så meget fritid, men de har så travlt med alt muligt. Ja. Men det er jo de her gamle folk, der siger sådan noget. Ja. sådan er det jo. Hvem var med til at, kan du huske nogle af dem, der, ja, det kan du jo selvfølgelig, nogle af med, at du har fortalt nogle af dem, der var med til at starte. Ja, eller det kan jeg godt. Start af, eller næsten start, ikke? Ja, men starten, det var Frank Redans, der var, og Holger Thorning-Schmidt, ja, og Knud Sværke, og Gert var ikke med fra starten af, men Thorkild Dahl var, og Anders Ugilt op fra Toftegård, ja. Og Teglbrænder, ja, og Ramløse, og Kai Laursen, ja, og Poul Christensen, ham bogtrykkeren. Ja. Nå, hvem og var Mogens, med? Har du sagt? Ja, Mogens, ja, det er rigtigt, så, ja. Ja, så kan jeg ikke huske flere af dem, der var lige fra starten, men så bagefter, så kom der jo en hel masse... Erik Jacobsen, og var, jeg kan ikke huske, om Peter Kajer var med. Var han det? Nej. Ja, nej, det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke. Men altså, om det var i... Det ved jeg ikke. Men så kom Gerd Adriansen, han har også været med i mange år, og Ivan Madsen, og... hvem er der så mere en fin, der hedder Finn Bendiksen nede fra Mirabellevej, og Vagn Jørgensen, revisoren, han var ikke med lige fra starten af, men det var sådan tæt på, ikke? Ja. Men det var jo mændene, Maja. Ja. Så var der jo også noget, der hedder Pink Lady. Ja, men Pink Lady er jo for så vidt startet lidt før, og det er jo en udløber af det her. Vi havde jo noget i Ishøj, der hed Kulturcenterforeningen. Og det var jo nogle lærer, altså alt det udsprang jo fra Ishøj skole dengang. Ja.
Og der var jo nogle læger. Egon Clausen, Poul Kjøller og Mogens Larsen. Ja. Og Lyngbirkerne. Ja. Og ja, så var hun Simonsen og Knud Hegn. Og Rosley. Var Rosley med os? Jo, Kirsten Rosley var med, ja, ja, i vores... men altså, de var også med i den her kulturcenterforening. Ja. Hvem boede nede på Geos, flere nede på Geos Vinge dengang? John Bøse. Men han var ikke med. Nej, de var ikke med. Men så der nok ikke boet så mange flere. De har også boet der, men de har nok heller ikke været med. De var ikke med i Kulturcenterforeningen. Nej. Men det var teglbrænder i hvert fald også. Ja, ja. Også i Kulturcenterforeningen. Ja. Men det var jo spændende. Der var jo mange, mange sjove møder. Vi havde blandt andet ham præsten, der vidte homoseksuelle, hvad var han hed? Nej, han er ikke syg, men altså noget, ja, i den stil. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad han hed. Nej, Ja, og ham havde vi da holdt foredrag, og vi havde som sagt Flemming Madsen. Ja. Og ham journalisten. Og så en gang, der havde vi Elisabeth Krog. Jeg mener, hun var konservativ. Det var Vagn Simonsen, der havde fået fat på hende. Ja. Politiker. Og hun, dengang havde vi jo møde på skoler, og så skulle vi være ude klokken 10. Ja. Og hun havde holdt en meget spændende, og hun syntes jo, vi var så, for der var jo mange forskellige meninger og alt det der, ja, og masser af ting. Og der havde hun en galge med 5 kugler. Og så sagde hun, ja, se her. I politik, der er det sådan. Der må godt være nogle venstrefløj og en højrefløj, men den i midten, hvis den går med, så bliver der kaos. Så ramler det sammen. Ja, det var jo vise ord. Ja, det var vise ord, ja. Og så bagefter, så skulle vi jo have en øl bag, for det kunne vi jo ikke. Altså, det var jo. Og så siger Knud Hegn og Grete, jamen I kan bare komme hjem hos os. Og så var vi jo derhjemme, og dernede, der var der jo billeder af, hvad det hedder, siger vi, ham kommunisten, og ja, der var jo sådan, og hun synes det var så sket, fordi vi havde det så sjovt, ikke? Ja. Og der var Redans jo også med selvfølgelig, ja, i det der, ja, ikke? Så det var, sådan havde vi jo mange sjove ting, ja, der, i det der. Men af den kulturforening, der udsprang så Pinkle? Ja, så var det jo, at Vagn Simonsen havde fået fat på de der inden fra Dannerstiftelsen. Der var sådan 4 damer, der kom ud og fortalte om de der rødstrømper og, ja, alt det der. Og ja, altså det var jo sådan, der var en hed Grete Ejelskov også, ja, med. Hvor er det henne? Det er. Ja. Nå, det er der, ja, ja. Og jeg tror, det var Vagns Merete, der havde været inde og besøge dem, det kunne hun godt tænke sig, ja, det var. Men så var vi fandt ud af, at så skulle vi også lave en klub, men den skulle ikke hedde Rødstrømper, den, ja, skulle hedde Pink Lady, ja, og den klub har vi jo altså endnu. Ja. Men der er jo mange, der er døde, og, ja, nogen er flyttet, og sådan, så det er, vi er kun 8 tilbage. Ja. Men, altså, men holder stadigvæk sammen. Holder stadigvæk sammen, ja, en gang om måneden, der mødes vi og spiser en god middag. Dengang vi startede den, der var det jo meget seriøst. Vi havde altid en bog, vi skulle have læst, og, der, ja, var, og vi diskuterede skole og børn, og hvad vi nu ellers kunne, ja, finde ud af sammen. Men den er stadigvæk en meget stor del af mit liv, den, ja, Pink Lady. Det er, ja, vi har jo et netværk, ja, uden lige. Det er meget værdifuldt, ja, jo. Ja, det er det. Maj, i 1972... Der er der rigtig gang i byggeriet, og der bliver du ansat på dommerkontoret i Taastrup. Ja, ja, fordi nu synes jeg, børnene var ved at være så store, og Arne var jo, var jo hjemme, altså, ja, der var jo altid nogen hjemme, så det kunne jo, det kunne nok. Og så søgte jeg, ja, det var faktisk Grete Thunen, der sagde, jamen det skal du da prøve, sådan, ja, et eller andet. Så det, ja. Og det gjorde jeg så, så var der en stilling deroppe, og jeg kom op, og så siger dommeren der, siger han, ja,
Og jeg vil gerne lige have en skriftprøve. En skriftprøve, ja. Ja. Hvordan jeg skrev. Fordi dengang skrev vi jo med pen og blæk. Ja. Inde i de store tingbøger. Så ja. Det var jo bare om at kunne skrive, så man kunne læse det. Det ved jeg, du kan meget. Ja. Ja. Men altså, der kom jeg op på Dommerhus Ord, der var jeg i 17 år. Ja. Og så synes Arne, det blev for meget. Altså, han synes, vi fik for lidt tid og sådan noget. Og jeg var jo deroppe dengang, der var noget at lave. Altså i 72, jeg kan huske, jeg tror, det var den 1. oktober i 72, jeg tror nok, vi fik 800 dokumenter op fra Gadevang. Det var dengang, man udstykkede og lavede Gadevang. Ja, med ejerlejligheder. Ja. Ja. Så det var, men det var sjovt. Ja, altså, det her, jeg kunne jo godt lide det. Ja. Men man bliver jo lidt, miljøskadet. Altså, for eksempel synes jeg, det er jo ganske forfærdeligt, det man kan lave på det her internet. Uden nogen konsekvens. Ja, det altså det der med, at man bare kan tage en registreringsattest og omregistrere sin bil uden noget som helst. Det synes jeg er. Og det, jeg ved ikke, hvordan man gør med skøder, fordi nu bliver jeg da helt nervøs med, hvordan man kan. Det gør man også elektronisk. Ja, men det er noget. Ja. Det. Nå. Ja. Så det. Og hjemme, der er blomsterforretningen. Ja, det kan man godt sige. Ja, ikke blomster, for det er kartofler det hele, eller ikke? Ja. Men i 77, der vælter Arne med. Ja, med trukken. Ja, det var. Og der kan jeg godt love for, der var de der lejens venner. Ja, altså, der var mange af dem, der kom lige og gav et nap med sådan om aftenen, når der skulle pakkes noget og sådan noget. Så det var, ja. Ja, det var gode vær. Men det. Og der var Lars jo blevet stor, og hende og alt det der, og der var hende blevet læge, og det, ja. Men det gik jo. Sådan er det. Ja. Nu siger du Lars, fordi det har vi ikke rigtig fået talt om. Lars, da han er færdig med skolen, så kommer han bliver udlært som lastbilmekaniker. Ja. Og på Volvo. Ja. Og der var han sammen op i 10 år, og først blev han udlært, og så var han ind som soldat. Så kom han tilbage derop, men så ville han jo være sælger. Ja. Og så der begyndte han at sælge, lastbiler. Ja. Op hos Volvo op sommer derop i Tørstrup, ikke? Ja. Og så der var han som sagt i 10 år, og så var det jo at så det og så er Lars er gift. Ja. Med Lisbeth. Ja, og de skal have sølvbryllup her til sommer. Tiden går. Ja. Tiden går. Og der har du nogle børnebørn. Ja, det har jeg. Jeg har to derovre, ikke? Ja. Og det er. Altså, vi har jo boet her side om side i de sidste 22 år har vi boet. Ja, 23 tror jeg, det er. Ja. Ja, for Morten, han der født her, ja. Ja. Og det er jo gået, altså, med at respektere hinanden og ikke blande os for meget. Men selvfølgelig, dengang børnene var små, der var det jo noget andet. Det, men altså, jeg har jo en god og tryg tilværelse nu. Ja, og det må man jo sige. Ja, så det. Og det er jeg jo. Og så har du Lone. Ja, så er Lone, og så hun har en datter. Ja. Og hun er lærer. Ja, så det hun har haft mange spændende job i tidens liv. Ja, Lone. Ja, det er det. Ja. Der har hun. Så det. Jamen, det har hun stadigvæk. Ja, altså hun. Ja. Det er godt. Det er dejligt. Ja. Og så som du nævnte før, der er Henning blevet læge. Ja, han er. Ja. Han er læge, og han har 1, 2, 3, 4. Nej. 3. 3. 3 børn. Ja. Plus hvad der ellers, ved jeg ikke. Så det. Men i hvert fald har du sagt, at du har 6 børnebørn. Ja. Lars overtager virksomheden lidt efterhånden. Først overtager han halvdelen. Ja. Og så blev vi jo enige om, at han også skulle eje halvdelen af bygningerne, for ellers er det jo noget. Altså, det kan jo ikke være meningen, at han ikke får noget glæde af det, vi bygger til og bygger hal og alt det der. Så det.
det skulle han jo også være med til. Så det gør han så, og i, ja, hvornår er det her? Det er det år 2000 og et eller andet. Ja. Så køber han resten af, af virksomheden. Ja. Så. Og bagefter køber han så, jeg kan ikke huske, hvornår det var, om det var i 8 eller sådan, at han køber resten af ejendommen. Så jeg kom jo til at bo til leje, så, og det havde jeg aldrig troet, jeg skulle. Men det gør jeg jo altså. Ja, så det er fint nok. Ja, det er. Det er jo også fordi, det er et led i generationsskiftet, der er det bedst, at vi gør det på den måde. Ja, så det. Maja, vi skal lidt tilbage til Lions. Du har altid været en aktiv kvinde, og som jeg sagde, der er en kvinde bag en mand. For du har været rigtig aktiv. Du har tilrettelagt mad til møderne. Ja. Ja. Men jeg har jo gjort det med glæde, og jeg gør det stadigvæk. Ja. Jeg er jo med til loppemarkedet, og jeg er med til kræmmermarkedet. Det har jeg jo gjort altid. Ikke? Og jeg kan jo, og jeg har jo nogle dejlige oplevelser med de mennesker, og de er jo udbenået med at hele tiden lytte til mig og spørge mig. Og så det er... Er det det, jeg siger? Jeg kan ikke forstå, at der ikke er, at det ikke er noget mere. Men det er jo ikke noget mere. Nej. Det må jeg jo erkende. Altså, sådan er tiden jo. Men jeg synes, det er synd, fordi når jeg tænker på alle de oplevelser, jeg kom til at snakke med Lars om det på et eller andet tidspunkt, at det her med, hvor sjovt de også havde, da de var børn og rendte med. Ja. Ja. Og vi tog til Sverige og bagte æbleskiver og Lions Club derovre, ikke? Så det er men så det er det er jo stadigvæk en del af, og det vil jeg blive ved med så længe jeg lever. Men du og Arne, I trak jer tilbage og har nydt jeres otium. Ja, det har vi. Ja, det har I. Og I har spillet bridge og spiller bridge. Ja, det gjorde vi. Det begyndte vi. Det var Knud Sværke og Holger Thorning Schmidt, der sagde, det skal jeg altså prøve at gøre, fordi Holger var jo og Knud, det var nogle gudsbenåede, bridgespillere. Ja. Så det har vi været meget glade for, og vi har rejst på, vi har været på Færøerne med bridge, og vi har været i Frankrig med bridge, og der har været mange sjove ting, ikke? Men I har også været mange andre steder. Ja, det har ikke været brits, har jo været rundt i verden. Ja, lidt. Altså, vi har ikke været meget rundt i verden, men vi har rejst med en landboforening stadigvæk. Det er ikke noget med byer at gøre, det er noget med landboforeningen at gøre. Og der har vi været blandt andet været i Sydafrika, en pragtfuld tur derned, og der fik vi jo også set nogle danske virksomheder nede i Sydafrika, og lige sådan har vi været med Landboforeningen også, der vi både været i Estland og Letland og Litauen, og vi har været på Gotland og på, hvad hedder den første? Øland, ikke? Den forrest. Nej, det kan jeg ikke huske nu. Men ja, vi har i hvert fald været på Gotland, og også at se mejerier og sådan noget. Ligesådan har vi været i England, i Midt-England, og været på Arlas nye mejeri i Birmingham, hvor man fik set, hvor det var simpelthen imponerende, så stort det er, og hvor moderne det er. Og bagefter så kom vi ud på sådan nogle bøndergårder derude i ude på Midt-England, hvor vi kom ind og så sådan et hus med sådan nogle tykke mure, og det var jo med kvadersten, eller hvad det hedder, ikke? Ja. Og at komme derind i det store, flotte, det var lavt til loftet og sådan noget, ikke? Ja. Men med et stort agerkomfur, som jo brændte altid. Ja. Det har været...
Og lige sådan har vi besøgt nogle danske landmænd over i England også. Og derfor, man får altså meget mere ud af det, fordi der er jo nogle lokale, der går med. Ja. Vi har også været i Rumænien og se nogle flotte, hvad hedder det, stalle, de har bygget op dernede. Mm-hmm. Der er jo en hel masse, der er jo nogle danske landmænd, der har gjort sådan noget også dernede, ikke? Ja. Og det er, det har været, og hvor har vi, ja, så har vi været på krydstogt. Ja, okay. Det er noget, vi... Ja, det er noget, ja, fordi i 2013, der mistede du Arne. Nej. Det var 2014. Mistede du Arne. Ja, det gjorde jeg. Ja. Og der var jo i 13, havde været på det der krydstogt. Det var i 13, ja. Ja, vi var på det krydstogt. Ja. Og det var jo, det skulle alle gøre. Det var simpelthen så spændende og så sjovt. Det var spændende, ja. Ja, det var det. Det var dejligt. Men nu, da du er alene, er du stadigvæk aktiv? Ja. Og du har jo haft den evne til at både have din familie, men også rigtig mange gode venner, som vi har hørt omkring dig, og har en stor omgangskreds, ikke? Jo, og, det har jeg. Og rejser jo også. Ja. Og tager på højskole. Arne og mig var jo faktisk, vi har også været på flere højskoler. Ja. At vi startede på noget, der hedder Vestjyllands Højskole. Ja, det er 10 år siden, måske. Og så i Pink Lady, der var jo mænd, og de pludselig blev så gamle, så de kunne være alene hjemme. Og så fik de jo lov at komme med, og så kom de jo med på højskole. Så vi har været på Rønns Hoved Højskole sammen, og vi har været på Marielyst, og vi har været på Rude Strand og Askov. Ja. Altså, vi har haft en højskoletur hvert år på nærlige. Ja, sidste år, der var jeg på Rude Strand, da Arne var død. Ja. Og hvor vi skal hen i år, det ved vi ikke rigtig. Vi kan ikke rigtig finde ud af det. Nej. Det begynder at være sådan. Der er jo nogen, der er syge og altså noget, det er jo det. Nå. Så det. Men det skulle alle gøre. Jeg ved godt, du har ikke været på højskole. Nej, det har jeg ikke. Nej, men du skulle gøre det. Det må dig, jeg har noget til gode, så. Ja, det har du bestemt. Maj, du har jo nyt Ishøjs udvikling gennem alle årene. Og det har været rigtig godt, at din svigerfar, han synes godt om Ishøj. Ja. For det har jo også været godt for Ishøj at have haft dig og Arne. Nu er vi sådan ved at have været igennem dit liv. Ja. Er der noget, vi mangler? Det ved jeg ikke, om vi er noget, vi mangler. Jo, der er noget, vi mangler. Ja. Altså min kæphest. Ja. Ja, du ved godt, hvad det er. Lad os høre. Ja, jeg synes jo, det er så fjollet, at Torslunde Menighedsråd og Ishøj Landsby ikke hører til et menighedsråd. Hvad skal Ishøj Landsby Kirke høre til nede ved Vejle Å? Det er, at jeg kan slet ikke forstå det. Og jeg kan ikke forstå, at de mennesker, børnene går i skole, i Ishøj skole, hvorfor kan de ikke have menighedsrådet sammen? Og så kunne vi da nøjes med én præstegård, må det ikke, det kunne man da. Men det er jo min kongstanke. Ja, jeg har hørt den før, men vi skal nok højt op i lagene før, altså det kan lade sig gøre. Det er nok svært at få lavet om. Men hvis ikke man starter, så... Ja, det er nemlig det. Ja. Altså, men det er jo nok, når jeg ser på, hvem der er medlem af menighedsrådet i Ishøj Sogn, at der er jo kun Kjeld Henriksen heroppe fra. Ja. Og det er jo... Ja. Han er jo også en ældre her efterhånden, ikke? Altså, jeg synes godt, der kunne... Men altså, det må vi får se, om det lykkes engang. Det ved man aldrig. Det ved man, skal aldrig sige aldrig. Nej, men jeg kan huske, for... det var da Elin Dahl sad i menighedsrådet. Der diskuterede vi det også. Men som hun sagde, det ville de ikke op i Torslund. Men... Nå. Ja. Men det er jo så, det er jo en af mine kongstanker. Ja, men det, så fik vi også det med. Ja. Så det.
Men i hvert fald, Maja, du skal have tak, fordi vi måtte komme og høre om dit liv. Det har været et spændende og, synes jeg, rigtig indholdsrigt liv. Tak skal du have, fordi vi kom. Jeg har haft et indholdsrigt liv. Du har haft det? Ja, du har haft ja det har jeg. Ja. Og jeg har oplevet meget og været glad for det. Ja. Ja, det har. Men du har også været åben for de nye ting, ikke? Så det er jo med til, hvis man er det. Så. Ja. Altså, jeg har ikke altid været sur. Jeg kan jo godt blive gal, men... Jamen, det kan altså, vi nok alle sammen. Men jeg har ikke været så sur. Nej, men i hvert fald, tak skal du have. Ja, velbekomme. Farvel, og tak for i dag. Det var hyggeligt.